Velkommen tilbage til noget længe ventet random Minecraft sammen med os, ikke? Hvor vi hygger. Der var engang en lille... Jeg skal ikke tvivl i. Jeg står der hjemme, mand. Jeg står der hjemme. Jeg smager. Jeg lader dig. Du skyder pil ud af nakken, eller hvad? Jeg skyder pil ud af nakken. Ja, du skal ikke i tvivl i. Du, nej, fy. Gør det lige igen, Gex, ikke? Gør det igen. Du skal ikke i tvivl. Ja, det lækker. For helvede. For helvede. For helvede. Birk, du skal også bevæge hovedet, når du snakker, ikke? I står bare og kigger på mig. Ja, bevæge hovedet, når du snakker, ikke? Hvad siger du med tvivl, hva'? Hvad er det, du siger? Hvad siger du med tvivl? Du skal ikke i tvivl. Nej, Birk, du må ikke komme for boner i stedet for, ikke? Må når vi lige lidt derfra over i og går kommer. Ej, Mads og Vibi faktisk gerne have det. Jamen, så, hvordan hacker man Birk Gwades? Du trykker bare på jern, er I klar? Nej, så velkommen. Nå, men vi vil faktisk gerne have, bygget noget, jo. Det bliver alligevel, så kommer hun lige ind og sagde. Vi vil faktisk gerne have bygget noget i dag. Eller i den her, i den her episode vil vi gerne bygge et kæmpe slot. Vi starter her, ikke? Sådan. Nej, det må man ikke bøtse, det må man ikke vel, det er noget værd. Gex, prøv lige at ryste hovedet for mig, ikke? Nej. Okay. Nej, men altså... Jeg sidder af mine arme, ikke altså... Nu skal vi over bygge noget op på den bjergside, ikke? Ja, så der helt sådan, Ja, den der heroppe. Birk! Nej, du har slået marken ihjel! Det var min yndlingsmark! Fuck, jeg tror, syg, mand. Jeg kan fucking gal i hovedet, mand. Bare slå mig hjælp, bare gennem sprøjten, mand, gennem sprøjten. Jeg var i gang med alle mulige ting, altså. Er du klar, mand? Vi er sgu da pisse ligeglade, vi skal bare filme, ikke? Nå. Hvad er det, der brænder herovre? Nå, Gex, kan du ikke lige sige det magiske trylleord, der hedder... trylle, de regne, gå væk i. Nå, den der, jeg ikke måtte bruge. Du vil ikke... Hey, Gex, den her command block, du har herinde, kan du ikke... Shhh, du må ikke afsløre den! Benny ved ikke, den er der, skrub mig af, du skal ikke stille... Nej, nu kigger han. Han ved ikke, hvor der står henne. Lige her, ikke? Var det ikke lige? Jo, det var lige her. Skønt at grave ned og finde den, Benny ser den. Hvad er det for noget, altså? Lige her omkring. Ja, det var lige her. Bare luk hullet, så kommer han aldrig igen. Hvad er det, I laver, altså? Hvad snakker du om? Vi går ned til command-blokken og slukker for vandet, altså. Hvad er det for noget at slukke for vandet? Jamen, skulle du ikke have slukket for den der regn der? Hey, du må ikke komme ind. Lad mig nu se den, ikke? Hvor er den henne? Hvor er den henne, ikke? Har den gemt den her, eller hvad? Nå, det er sgu ikke engang dig. Hey, tag ned. Har I den her, eller hvad? Hvor har I den henne, hva'? Ja, bare det er fint. Har I den her, eller hvad? Ja, det er lige. Der er sgu et jern her, mand. Hej, den her, hvad er det her? Hvad er det her, hva'? Hvad? This is alright! Det er faktisk, altså, okay, nu du har afsløret os, ikke? Det var faktisk hernede. Lige her omkring. Kom nu. Hallo? Hello? I kan sgu ikke bare skride sådan? Er det internettet, eller hvad? Elsker. Lige før vi begyndte at optage, så sagde jeg ikke til mig. Ej, men jeg vil jo godt have, at vi bygger noget, fordi at vi går meget rundt og ikke laver ting. Jamen altså, det var Birk, der startede det der, altså. Internettet. Ja. Birk, kom nu. Ej. Nå. Det sker bare i æg, det der. Jeg tager noget træ her, du ved. Internettet. Birk, hvad med det her lap gulvet, dit fulde svin, mand? Nå, ja, jamen, det vidste du godt. Det skulle da pisse lige glade, mand. Ja. Han er sgu da pisselig glad med hullapning, altså. Jamen så, altså... Altså, ligner jeg sådan en, der bare er ligeglad med hullapning, eller hvad? Ja. Kom. Hvad, vi henter lige ressourcer til... Bare gå ud, vi har masser af tid. Eller hvad hedder sådan noget, ikke? Hvad er det for noget, jeg har her, hva'? Må jeg se, hvad er det for noget beskidt noget, jeg har der? Hvad gør den der? Den gør jo ingenting. Har I fjernet det?
ikke gjort noget at snakke om, ja. Giv jer bare uendelig æbler, eller hvad? Snak om. Nej, det er en timer. Hvad er der? Det er ingenting. Hvad snakker du om? Den er lidt lavet legit. Altså det her, det er lavet legit. Sådan som du laver den her, ikke? Du kan se, der skal et æble, du, altså opskriften er faktisk i de der grid der, ikke? Du tager et æble i bunden, og så tager, ja, du et dødt. Du kan skrive lige hvad du vil, ikke? Du kan ikke få dem til at fungere. Åh, oh, de er knippet. Nej, det siger bare smager mega højt. Og skal vi på bygge noget, eller hvad? Ja, ja. Jeg tror lige, jeg satte sådan på til, at, hvad hedder det, sådan så det bare regnede hele tiden, eller den stil. Ej, hvorfor regnede det? Det bliver aldrig godt værre nu siden, altså. Ja, hvad fanden er for noget? Jamen, det er jo sjovt, fordi du har lige sat den til, at det ikke skulle regne, og så begyndte det at regne igen, ikke, altså. Det kan være, du er en douche, ikke? Hvad siger, må blive vi nogensinde færdig med den der juletræ, der? Det snakker vi ikke om. Nej. Hvor er I nu hen, altså? Hvor er I hen? Ja, det var ved Trofbarn. Nå, ja, jo. Jamen, så er det hyggeligt. Jeg har en masse swishy-boof-brik til at overkomme, mand. Yes. Altså, hvad for en slags... Jeg tager i hvert fald lige noget træ. Altså, jeg har noget træ, ikke? Altså, skal vi bygge det op med chests, eller hvad? Vi bygger da lær, ikke? Vi fandt jo en masse lær her. Jeg har fundet noget light grey stained clay. Ej, hvor er du bare... Light grey stained clay. Achievement unlocked. Hej. Vi kan bygge... Jamen, hej, Birchie. Nej, der er ikke kamera på, men vi sidder og filmer. Der er ikke nogen, der kan se det, men de kan høre det. Ej, altså... Jeg er glad for det, at det er Gigspin Gaming, ikke, altså? Det er altid noget, det ikke er. Det er professionelt. Ved mig, altså, vi sidder og filmer, og Marie, hun begynder ind at snakke om sine følelser og sådan noget der, ikke? Det går jo ikke. Ej, nu er du krasse helt af det her, Benny. Vi kan jo ikke holde den her op, jo. Ja, du er farvet, altså. Jeg er meget perfereret, og jeg altså, finder mig ikke i det. Vi sidder her og har en dybt seriøs let's play, ikke, altså? Ja. Og så kommer min kusine bare ind der, tror hun, at hun kan blive verdenskendt i Danmark, ikke, altså? For sjov, hun har ikke fået noget shout-out. Nej. Det var ikke det, Brian mente. Birk? Jeg er lige gang med at perforere min storsøster, døger ikke. Perforere min storsøster? Vi sidder og filmer! Der er et filming! Du skal sgu ikke tage top på! Hvad fanden laver du, altså? Anders, du skulle bare være sikker på, at den kommer ud igen! Jamen, jeg er helt sikker på, at den er ikke det. Nej, den kommer ud igen! Det kommer ud igen! Hvad hælder du? Hvad er det? Det kommer ud igen det rigtige hold, ikke? Det var en lille gas, men det kommer til at gå ud, men altså, jeg kan se metallet, men det var... Det skal det lige meget... Altså, jeg kan jo nærmest se det. Jeg kan godt mene, at hullerne er... Hvorfor er det hullerne? Det er det store brune, ikke? Det er rimelig meget der, ja, men det kommer til at gå ud. Rimelig meget brune, jo, ikke? Ja, lige der, bare lige, åh ja. Er der hul igennem, ikke? Ah, ikke køre fingeren for meget rundt, vel, fordi så bliver jeg jo helt stimuleret, ikke, ja, altså. Det er jo et nyt hul. Jamen, det er det, man gider ikke at lave et nyt. Nej, men det er bare et nyt hul, ikke? Det er skidt. Altså, når man har et hul i forvejen, så gider man ikke at lave et nyt hul, jo. Det sagde hun også i går! Ring. Nå, hvor er hende, altså? Hvad fanden, altså, er I bare bailout? Har du ikke sagt, vi filmede, eller hvad? Jamen, altså, hun var udmærket godt klar over det, jeg sagde det hele lige før. Altså... Det er jo lige, altså, du har jo lige spoleret vores Tivoli-tur, ikke? Så skal hun jo lige komme ind og... Er det hævn, det der? Det må være hævn. Det må være hævn. Det må det være. Kan du ikke lige perforere mine ører? Lige? Altså, nu bare stimulere mine ører. Altså, ikke kan komme i Tivoli, så må hun jo tage på bar eller et eller andet, ikke? Altså, man skal jo ud og have en eller anden form for sjov. Ja, det må man, ja, hvad må jeg? Ja, men kan jeg spise chokolade i dag? Det må man lige finde noget af tattivet. Ej, altså, så kom jeg ned i Irma, så var de lidt tør for chokolade. Nå, jamen, jeg var ellers dernede, jeg så en masse chokolade. Lav lige lidt hul, det var jo ikke 70%, hvad? Jeg kan ikke køre dig på grund af Birk. Så hvad fanden du laver? Jeg laver lige et hul her, ikke? Det er en spindel trappe, der skal gå helt op til toppen. Det er bare et lille hul. Så stiger vi lige op i the club bare, of phone, eller hvad? Hul, altså. Ej, mig, hvor er han dum! Det er bare et lille hul. Jeg kan se jeres navne, men jeg kan ikke se, hvor I er henne. Nu siger jeg noget, I nok bliver meget sure over, ikke? Hvad er det? Hvad er dagens visdomsord? Det er, at du skal perforere dine ører. Altså, hvis man gerne vil ødelægge Birk Koalas liv, så trykker man bare på optag. Okay.